fuck i helvede, mand. Så er der fandme kom sne, mand. Så jeg lige og læste nogle kommentarer med, at jeg skulle få klippet mit hår. Ja, det skal jeg også, men der er en mening med galskaben. Jeg skal have det, skal det klippet til noget, vi skal lave her snart. Som I hører mere om, at vi har været til møder ved og sådan noget. Og der skal jeg have rimelig grimt hår. Men der skal jeg få det klippet til det, så det er meningen, at jeg bare lader det vokse lige nu. Så der er mest at arbejde med. Så det er det, der er med det lige nu. Det er ikke, altså, jeg vil også gerne klippes, selvom I vejret egentlig lægger op til, at jeg ikke burde. Men jeg skal snart have det klippet. En meget grim frisyr, men det får jeg se mere til den tid. I skal bare vide, at jeg er bevidst om, at det ligner en kæmpe manke, jeg har på hovedet. Jeg glæder mig til at få det klippet. Ej, det vejr der, det er helt... Altså, hvor meget sne er der lige faldet i løbet af natten, mand? Hold da kæft. Ja, der skal der bare falde mere. Det er jo ikke rigeligt endnu, vel? Bare lad der falde mere, mand. Hold da magle, mand. Jeg har en pakke, jeg skal hente. Jeg kommer aldrig nogensinde nogen steder i det vejr her, mand. Ej, det er hyggeligt med sne, men bare ikke endnu for helvede. Gør jeg igen. Hold kæft, det er koldt, mand. What the fuck? Skraldespanden var simpelthen så... Det var frosset fast. Nu er på vej ned til bussen. Så vil jeg tage bussen ind til byen. Jeg havde fået en pakke, jeg kunne have hentet i dag, men... Jeg tror stadig godt, at jeg kunne nå at hente den nu, hvis det var, men... Det er simpelthen for koldt, mand. Det er... Det kan godt være, at det lyder fucked, at det er for koldt til at kunne hente en park, men hvis jeg skal hele vejen derhen hente en park, det er det mest dumme sted, det posthus ligger. Det ligger lige præcis, at man kan ikke, hvis man skal derover med bussen, så kan man kan ikke komme derind sådan rigtigt. Man skal lige gå sådan, ja, 10 minutters tid fra busstoppestedet, så kan jeg være, Kasper, du piver du bare. Ja, for du, det er jo fucking koldt der, mand. Så jeg må få hentet parken her i morgen eller sådan noget. Ja, jeg skal alligevel over til min, efter planen over til min mormor og morfar, lige hjem dem med deres computer og sådan noget i morgen. Men nu er jeg i hvert fald på vej ind til byen, ind til Mathias og dem, bare lige inden for lige at se, hvad fanden de laver, og lige sige hej. Og jeg har også en fryspizza liggende ved dem, jeg kunne spise, men lad os komme ind til byen. Det er fucking livsfarligt at rende rundt herude, mand, nu. Prøv at høre her. Jeg kommer gående, og to gange, hvor jeg har været sådan ved at glide og falde bagover, og lige når sådan, vi får sådan en halv hjertestop, inden at jeg bremser helt op, mand. Hold kæft, det er livsfarligt at være herude, mand. Man skal slet ikke begive sig ud i det vejr her. Folk, de dør i det her vejr. Det gør de sikkert, det er ikke engang sjovt, det gør de sikkert. Vi skal lige stå og vente her lidt på bussen, jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvor klokken er. Jeg kunne godt forestille mig, at vi lige skulle vente 10 minutters tid, hvis jeg kender mig ret. Jeg skal bare ind i varme, mand. Så er vi kommet ind til banegården. Bussen den var 10 minutter forsinket, så jeg fik lov til at fryse 10 minutter ekstra. Det er altid dejligt. Nu vil jeg lige hoppe ind på McDonald's og lige få en cheese, altså cheese, eller hvad fanden det hedder. Har lige fået dem på, og så tror jeg hopper op til Mathias og dem derefter. Fuck, det er glat her. Klokken den er 20 minutter i 12, og jeg vil egentlig bare lige slutte vloggen af her nu. Jeg tror, jeg lægger mig til at sove nu. Skal du også sove, Christian? Ja, det skal jeg. Ja. Så ja, jeg vil lægge mig til at sove, og så ses vi i morgen. Tak fordi I så med.
på denne kolde lok. Yes. Hej hej.